Jamen, det er jo helt vildt. Så vil Bjørn have lige en kugle. Men her er vi nogle tænder. Ej, prøv at se en myretue, der er det her. Lange sø. Vi kan jo købe et stykke herude jo. Måske. Så er det lige pludselig nogle store grantræer, hva'? Der var mange myps herhenne. Jeg tror kun, det er sådan nogle danser. Der er der fodring. Hold da kæft, der er mange myps. Ej, hvor er de flotte, de her. Det er virkelig, der er så mange myps. Ja, der er virkelig fascineret af dem her. Vi har jo lidt dampen. Det er, når man bare kan se, at de kravler op ad ens ben, så man kan finde 20 på benene bare, ikke? Ja. Bare vælte op, så bliver det sgu også bare kedeligt at være udenfor. Mm. Ligesom hvis der er mange myg. Mm. Det er ikke sjovt. Prøv at se de store sten, der ligger derude. De er jo fantastisk flotte. Ja.
bare typisk, så nogle der turister kommer ind og destruerer min oplevelse. Vi kan også bare gå ind foran. Du nok er ged, Johan. I morgen? Nå. Det er min også, så du må gerne få den her. Vi kan gå ind og købe det. Meget godt. Og prøv at se på den anden side, det er lige såret, ikke også?